Det er meget forskellige ting, de kan finde på, men de har selv bestemt det. De har selv valgt det. Og det giver en uhyre motivation, og det betyder også, at den studerende giver den ekstra skalle, simpelthen fordi det er sjovt. Altså, det er meget vigtigt, at undervisning i et betydeligt omfang er interessant og sjovt. Fordi så lærer man meget bedre og meget mere. Vi havde afstemt inden, hvad vi gerne ville have i karakter, og det er oppe i den høje skala. Så hvis alle er enige i gruppen, så skal det nok gå.